Altså Roblox, Valdemar. Hvor logger man? Er det noget, hvor man skal lave en bruger? Ja, Okay. Hvor logger man ind hen så? Altså man tager appen og trykker på, man kan logge ind her. Nu hvis er, man har en bruger. og jeg har jo prøvet at spille det før. Og der logger man ind, hvis man ikke har en bruger. Ja, Okay. Og så prøv at logge ind så. Det er sådan der. Og så og ind i, så kommer man ind, og så er der nogle venner. Jeg har jo prøvet at spille det hvor før, mange så venner kan man have? 200. Og du har 63 venner. Okay. Og hvad er Roblox? Hvad kan man ind? Er det en masse spil? Ja, og så er der, og så kan man join sine venner med at gå herind, og så join eller et eller andet. Yes. Så kan man bare lige trykke på sin ven. Det er jo smart. Kan du vise mig et spil, hvor man kan... Det er så, hvor man kan tjene sine egne penge og sådan noget, ikke? Og bygge en tycoon, en høj tycoon, og når man ikke kan finde flere ting derinde, som man kan bygge, så skal man Så går man rundt, og så... Det er sådan noget, hvor man skal lave opgaver og samarbejde, ikke? så, og så kan man også dræbe hinanden, hvis man vil, hvis man får sådan nogle våben. Ej, det lyder lidt drabeligt. Det lyder lidt drabeligt. Det synes jeg ikke, man skal. Men det der, så begynder man at arbejde, og så tjener man penge. Og så hvis man ikke kan Hvad skal ens arbejde gå ud på? Kan det være forskellige ting? ja, og lave sådan nogle her, eller tage sådan nogle der pengekasser eller våbenkasser, og hvis man tager en pengekasse, så får man penge, og så kan man, og hvis man ikke kan se sine penge nogen steder, så kan man bare gå herind. Det kan man ikke ved en telefon, så kan man ikke det. Men man kan spille alle mulige spil derinde. Ja, og nu tager jeg en pengekasse, så kører den sådan her. Okay. Men det var dejligt, at du lige kunne fortælle lidt om Roblox.